og skal ned og kigge på den her Audi A3. Og vi følger det, når vi møder damen, der skal sælge bilen senere i aften. En anden rigtig vigtig ting, som man skal have, det er den såkaldte boardbook. Den her boardbook, den indeholder brugsanvisningen til selve bilen, godt nok på tysk. Så kan der være tekniske ændringer. Og en anden rigtig vigtig ting her, det er, hvis der er en original radio i, at der er en kodekort med, sådan så at hvis strøm har været afbrudt, at man kan få radioen i gang med koden. Så er der sådan en kortere brugsanvisning. Og det aller vigtigste, det er det her, som tyskerne kalder checkhæft. Det er servicehæftet, checkhæftgepflegt. Der kan være en masse tekniske oplysninger, man skal bruge. Og her kan man også se de foregående ejere, hvis bogen er ajourført. Og ikke aller vigtigste er, at man kan se, at servicen har været overholdt på bilen igennem dens levetid. Der står datoer og kilometer, og hvad der eventuelt, hvis der er skiftet tandrem, det bliver rigtig skrevet, hvis det er lavet på et autoriseret værksted. Og det er på tysk det, man kalder checkhæftgepflegt. Og det står som regel skrevet i selve annoncen, om det er det, og det skal man altid spørge efter. Så hopper vi lige tilbage til studiet igen. Jeg har noget at køre i bilen med damen, og vi har forhandlet pris. Vi blev enige om en pris, der var 300 euro billigere, end den var annonceret. Og samtidig så får jeg 4 vinterhjul med på fælge, som ikke var skrevet i annoncen. Så alt i alt en fornuftig handel. Vi har så aftalt, at hun kommer og henter mig i morgen på hotellet. Og så kører vi sammen ud til det tyske motorkontor KFZ Zulassung hedder det. Og det er også en ting, man kan sidde og finde hjemmefra. Man skriver simpelthen ind på Google, og så skriver man KFZ Zulassung, og så ellers det bynavn, som hvor man nu skal købe bilen. Så vil man få en side, hvor man kan se, hvor de her motorkontorer ligger, og ikke mindst, hvornår der er åbent, fordi at de har ikke specielt lange åbningstider. Det er vigtigt. En anden ting, som man skal huske, og som er det aller vigtigste, inden man køber bilen, det er, at det er de her 2 papirer her. Det er det, der hedder Brief und Schein. Det er registreringsattesten del 1 og del 2. Og køber du en bil, og du kun har fået den ene af delene, så har du bare en bunke jern. Du skal have dem begge 2, for ellers kan du ikke få registreret bilen i Danmark. Så det er rigtig vigtigt, og dem skal man selvfølgelig have med på motorkontoret. Når man nu ankommer til motorkontoret, så starter vi med, at vi skal have nummerplader til bilen. Den her bil, i det her tilfælde, den skal afmeldes først,
Og så skal vi have de her 5-dages registreringsnummerplader, som man kan køre til Danmark på. Og det ser forskelligt ud fra by til by, men når man er uden for motorkontorene, der ligger der simpelthen en række forretninger. Der er skiltebutikker, Nummerschildern-butikken. Og der går man ind og køber forsikringen og nummerpladerne, og så ser vi, hvordan det foregår. Ab heute? Ja. PKW, LKW? PKW. Du hast Schilder alles komplett. Was man außer sonst wird ein Schild noch. Ja. Jetzt so eine Sekunde, ja? So, dann folgt aber Straße noch und Stadt, wo Sie dahin möchten. Das müssen Sie mal hier einstellen. Bitte. Junger Mann, Sie gehören zusammen alle, ja? Alle 15. Ja. Von Berlin nach Dänemark. Ja. Das sind dann 100 Euro. Jetzt? Jetzt. Ja. Schilder sind auch bezahlt, ja? Sie kriegen das Nummer, Ja. dann kommen Sie zu mir. Ja, pass auf. Dann nach oben, dann zu mir. Können Sie mir sagen, ob man die alten Schilder vorlegen muss? Nein, brauchen Sie nicht. Okay. Unten eine Wartenummer und dann nach oben. Danke. Die Wartenummer ist da. Unten links. Unten links, okay. Dann bis nachher. Okay. Alle so eine halbe Stunde ungefähr. Ja, okay. Danke sehr. Bitte. Så sidder vi her med alle papirerne. Vi har fået forsikringspapirer i skillebutikken, og vi har fået nummer. Så nu venter vi så på at blive kaldt op, så vi kan få lov til at få en godkendelse. Så skal vi tilbage til nummerpladebutikken bagefter. Så nu har vi været inde. Vi måtte ikke filme derinde. Nu har vi været inde og fået diagnosticeret det hele. Jeg har fået pas, og nu har man fået nogle små brikker. Man skal ned og betale nogle gebyrer. Og så skal vi tilbage igen, og så skal vi over til nummerpladebutikken bagefter en automat her. Og der skal man putte de her kort i, og så man betaler man gebyrerne her. Nu har vi kvitteringen, nu skal vi over til skiltebutikken og hente nummerpladerne. Så er vi inde i skiltebutikken, og her der bliver så en helt speciel nummerplade. Den er 5-dages plade med forsikring. Den bliver produceret, så får man en helt varm og frisk nummerplade. Et stykke nummerplade. Og så når vi har fået begge nummerplader, så skal vi over, og så skal der godkendelsesklistermærker på, så vi skal tilbage på nummerkontoret igen. So, bitteschön. Okay. Schönen Tag noch, alles Gute. Så har vi de færdige nummerplader, der er kommet klistermærke på. Så er det bare at sætte dem på, og så kører vi til Danmark. Til Danmark, og vi kører op og tager færgen her til i Rostock, til Gedser.
Og så kan vi køre hjem og få bilen registreret i Danmark og betale afgift. Og det kommer vi til i næste afsnit.